Hej, mit navn er Anders. Jeg er blevet behandlet her hos René siden faktisk november 2021, så det er forholdsvis mange år nu. René har hjulpet mig med rigtig mange ting. En af dem for eksempel, det var lige da jeg startede som jeg blev behandlet. Der havde jeg en skulder, der faktisk var 1 centimeter højere end min anden skulder, og egentlig altid gået og undret mig over, hvorfor lige jeg havde det problem. Inden for få behandlinger, jeg tror der var sådan 4-5 behandlinger, så havde René faktisk fået planer mod, så de var samme længde med højden, skulle vi sige. Nu går jeg faktisk med et nyt problem. Jeg har sådan en udpustning i diskusen, som trykker lidt på ischiasnerverne, og det er gået og døjet med et par måneder nu. Og René inden for faktisk 3-4 behandlinger med magenterapi og så videre har virkelig hjulpet på problemer. Det eneste, jeg kun anbefale René til alle andre. Hver gang jeg har problemer med min ryg, så er jeg faktisk ikke engang til læge længere, så direkte til René, fordi at han hjælper sgu lidt med det.